Vi skal have købt den til åbningsfesten. Ja. Langen, skal vi have store sugerør? Jeg kan ikke finde noget andet. Okay. Jeg synes sugerør, det er jo ikke en børnefødselsdag. Se, Nella. Se, bobler. Nej, er det en pruttepude? Vi skal have en pruttepude. Hvorfor vi skal have en pruttepude. Why? You're the master chef. Oh, yes. That's so good. Jeg elsker ham. Nej, også mig. For selv han er homo. Fordi jeg vil gerne have en mand, der kan lave engelsk morgen. Man kunne godt have sådan en maskine stående. Og så kan vi jo sådan set spare en del penge. Men der er skinke i. Der er så ikke noget ost i. Det er fuldstændig modsat lige. Ja, for der er sgu der ost på billedet. Ja. Og meget slatten toast. Jeg laver den altså væsentligt bedre end det der. Vi har 22 minutter, så kommer alle gæsterne. Shit, vi har travlt, mand. Du står stille, Niller. Det dur bare ikke. Jeg skal lige spørge om noget. Ja, så han kan godt gøre det hurtigere. Så nu er du gået i stå, Niller. Hey! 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 Hey!